Hey, hey, hey!
Thank you.
Har han ikke styr på målsangen? Hvad? De siger, har han ikke styr på målsangen? Ja. Jo, bedre. Det er en god idé.
Så kommer han jo ikke særligt.
sne og op til at komme op til sammen. Det er dog bedre fra 10 minus 10, og her kunne vi til minus 10. Okay. Så lidt bedre. Nu er man din bror på den dag. Ja. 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 Nu er der hul på midten. Ja. Du kan godt gøre, som du plejer. Lige præcis. Ej, jeg skulle lige til at sige det modsatte, Ole. Ja, der er sådan set. Ja. Når du tager det tråden af, det er første gang, når man, og det er koldt, så er det vel meget godt. Nå, ja. Ja, det er sgu da mærkeligt. Hvis vi tæller spillerne med, så tæller det her. Det er du med? Ja, det tror jeg. Han har tættet på en norsk roman, så det er en del af dommer. Der har vi trænet meget, der er ikke rigtig godt, der er godt, at vi er højende trykket. Det var svært, man kommer egen af. Det har altid været bedre med den udvalg. Det er jo primært, at det er en masse eller satser på, at vi sagde, at det er 30% af det, der er højt op i den. Thank you.
Alle! Alle! Alle!
Der var et bødermiljøen i Kort, da Jonas er skuddet. Så jeg skal vise fra Café Offside og sige Jonas, at der er en bødermiljø til egen for det første herrige. Hvad hører du? Nu skal jeg have en træt. Nu skal jeg have en træt. Nej, for sent. Okay, nu ser jeg ikke mere. Nu ser jeg ikke vi har jo også vinklen, så han er gen. Jeg har fået
Thank you.
Ja. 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 Ja.
Thank you.
Thank you.
Ja, og så kom vi godt i gang med en halvleg. Jeg skal være opmærksom på, at anden halvleg er lidt mere brændskåret end det, der står på Våtøjet. Vi deler på Våtøjet, og vi siger, at det er for en efter, så det er jo altid at være. Men det her halvleg, der bare vi har fået om 4-0 med. På et hovedstyr, der er der Østbjerg. Ja, det er der. Jamen, det vil ikke slippe. Det skal irriterende. Ja. Hvem har du nu, Lisa?
Yeah.
Og så blev det 5-0 til Herlev her, hvor vi har rundet i 21 minutter. Og det var Lasse Mutz. Det er bare med råd. Det er en perfekt. Det Hey!
Thank you.
Ich hab's nicht mehr.
Thank you.
Næste kamp, det er en udebanekamp den 29. marts, der torsdag kl. 14, hvor vi skal ud til Tottenham. Vi er på de fire kampbrug, en spændende kamp for dem. Vores næste hjemmekamp, det er den 7. april, hvor vi møder os Stenløse her på stadion kl. 14. Det er en grund til at forholde det i kampen. Og det er en grund til at forholde det i kampen.